har du ført set, hvad jeg har her? Nej, jeg har stået og kigget lidt, men jeg tænkte, jeg vil ikke rigtig være bekendt at spørge, men hvad har du der? Frugter. Og ved du hvad? Nej. Ved du hvad jeg kan? Nej. Jeg kan en frugtsang. Jeg kan godt lide æbler, pærer. Den her ligner jo min lærer. Alting ligner noget andet. Og når du går tur på landet, kan du se en grøn agurk, som tager hatten af den skurk. Selleri er hvid i kroppen, hvis den tørster, visner toppen. Og de tykke netmeloner ligner gamle mundre kroner. Æblet kigger ud på dig, siger, tag en bid af mig. Se tomaten, den kan tykke. Æblet siger, hvilken lykke, at den ikke kan fordøje hverken mig eller mit øje. Jeg vil spises helt af dig. I hvor har du godt af mig? I hvor er du sød mod mig? Jeg vil altid være hos dig. Jeg er glad for, at du synes, jeg er sød. Ja, for det synes jeg, du er. Du siger, at du vil være hos mig altid. Jeg ved, du er godt af... Altid er jo mange ting. Det er for eksempel 2,5 minut eller 20 år. Nå, det havde jeg ikke tænkt på. Ja. Nå, fordi hvis jeg er hos dig i 20 år, så kommer jeg nok til at savne min mor, min far og mine søskende. Og hvis jeg er hos dig i 2,5 minut, så er det jo ikke ret lang tid. Så kunne jeg kunne være hos dig i 150,5 minut. Kunne jeg være det? Ja. Er det ikke meget lang tid?